kommer lige en motorflyver eller andet. Og det er sådan, det sker samtidig med. Ja, vi skal lige holde lidt afstand. Herning Radio, Lejder Victor Kirken, starter spilstartbanen nu. Så, nå, det svarer. Det går opad det her. Ja, det går opad. Er en god elevator? Ja. Og vi er 300 meter. Det er sådan stille her om lidt. Ja. Og det vil være der nu. Ja, det. Sådan. Der var lige hjulet. Sådan. Og nu står du simpelthen ind i julen. Ja. Der blev det. 100 Det er 450 meter, det var helt godt. Det stiger faktisk. Det er sådan en opvendt, vi lige har her. Ja. Jeg ved ikke, hvad med henne. Så var jeg en trukket ind dernede. Så må du sige til, hvis jeg skal bilen heroppe, så skal det med dreje rundt og rundt og rundt. Hvis vi skal blive. Altså, hvis du bliver skidt eller Nå, ja. Nej, det går fint. Så prøver jeg bare at se, om vi kan hænge lidt. Ja. Det er jo de her skyer her, vi gerne vil have. Ja. Cumulusser kalder vi den. Hvad kalder I den? Cumulusser. Ja. Nu stiger vi bare sådan dårligt her. Du hører den der dutter? Ja, det er når vi stiger, eller hvad? Ja, det er fint. Så kan jeg kigge ud og holde øje med andre fly. Ja. Så du ikke sidde og kigge på instrumenter. Nej. Det har sin fordel, når man flyver tit rigtig tæt sammen. Vi kan godt flyve sådan 4-5 fly i Lige vil sige, ja. flok, når man har en flok måger. Så er også lidt uroligt. Det er, fordi, det er jo det, de kalder luftholder. Ja. Det er jo det, vi kalder termit. Nu lægger vi lige det, vi kan starte de andre. Jeg flyver lige lidt herovre. Er det sundt sø, den er over til venstre, er det ikke? Jo, derovre, ja. Ja. Og jeg er jo lige lidt højere op, så kan vi se, vi kalder det Banansøen oppe i Bjergenbro. Banansø og Tankesø. Ja, det ligner den jo fra luften. Ja. Den håber vi får lov til at beholde jo. Ja. Og så er vi faktisk 150 meter i opvæk. Det er altså den sky heroppe. Jeg bor faktisk ved Tange. Okay. Ikke med søudsigt, men... Ja, det er en hyggelig by, Tange. Ja. Man kan også se de fine marker, de er jo gode til at lave de sprøjtespor. Man kan se, de er helt lige det hele. Ja. Man bliver hurtigt afsløret i hvert fald. Ja, hvis der er noget, der er skæv. Og så starter den anden dernede. Ja, der er mange gårde, og nu kommer jeg selv fra land, men man kan se, at der nogle steder så er tag malet om mod vejen, men ikke... Nej, ja, den anden side, ja. Og alle rådet, de står om bag. Yes, ja, men jeg er også fra landet, så det... Ja, det er ret tydeligt. Ja. Ja, det er altid godt at kan gemme det lidt væk, jo. Du må se, nu slipper han er lige dernede nu. Ja. Så de sten så meget i forhold til ham bare på... Som ikke er.
Og vi stiger helt langt her. Det er en rigtig god boble, det her. Vi stiger 3 og 4 meter i lodret i sekundet. Ja. Og nu tror jeg godt, man kan se søen derude her lige fra.